Drenge, jeg håber, I ved, hvad I skal. Og grund af, at vi må tale, når vi laver missioner. Nå. Men nu smutter jeg. Vi ses. Jeg skal ikke se, I er kommet. I er tidligt på den i dag. Det må vise jer rundt. Vi skal holde øje med fangerne. De har altid en god plan, synes jeg. Okay. Og spørgsmål? Ja. Hvad er det? Kan man godt dø af dem? Ja. Hvis vi ikke arbejder sammen, tænker jeg. Okay. Okay. Ja. Så. Ved vi hvad det? Ja. Det er godt. Jeg må finde ud af, hvordan vi kan komme ud herfra. Ja. Så vi kan se, at der er meget, der vælter nu om det. Ja. Så sådan der. Og så den her selvfølgelig på her. Så der er ikke. Så er bare nok om det. Så fikser man det på et øjeblik. Ja. Vi skal have en udrykning. Så skynd dig hen til bilerne. Nu. Jeg går ud. Der er en røver, der er slået fri. Jeg skal lære det, mand. Nå, tager jeg ikke. Nej, politiet kommer. Jeg overgiver mig. Du er i en stor farming, Kevin. Ja. Ha! Tager jeg politibilen. Så kører jeg min vej. Yeah. Kører min vej. Vi har fået en anmelding af røveren
Jeg gjorde alt det der. Halløj. Og slå politimanden ned og chef. Okay. Jeg rykker. Melder jeg mig til? Jeg melder mig også til det. Okay. Så må vi efter ham. Nu går hjem. Jeg kører for hurtigt. Vi må have forstærkninger. Yes. Jeg kører min vej nu og skyder. Jeg løber min vej. Yeah. No. Yes! Jeg ramte plet. Plet. Jeg vandt. Så ligger min vum. No. Hey, Vinnie. Ja! Vandt du? Ja! Sådan! Vi er sejrene. Sådan. Sådan endte det med Lego-tiden for nu af.